1. juli i år nedlægges verdens næstnordligste vejrvarslings- og flyvestation, Station Nord her i Nordøstgrønland. Og herfra er der kun ca. 900 km til Nordpolen. Årsagerne hertil er, at Danmark og USA fattes penge. USA har meddelt, at man ikke længere vil opretholde beflyvningen herindtil med olie og forsyninger af anden art, fordi man ikke har den militærstrategiske betydning af stationen mere. Og Danmark hverken vil eller kan i længden ofre så mange penge, så derfor har regeringen sagt nej. Indtil nu har Danmark stået for driften heroppe, og de årlige driftsudgifter har været på omkring 2,3 millioner kroner, mens hvis man medregner forsyningsflyvningerne osv., så ligger de årlige udgifter på ca. 7 millioner kroner. Videnskaben har protesteret ret kraftigt mod nedlæggelsen af Station Nord, og man har gjort det på en meget uindpakket måde. Man har nemlig sagt, at hvis Danmark ikke kan ofre de beløb, der skal ofres heroppe, så er Danmark for lille til at have ansvaret for denne del af Nordgrønland.
arbejde på Thule. Jeg skal slips. Han består til Henning. Henning Jensen, ikke? Ja, helt ærligt. Der er 3. Lad det ikke sige, at jeg sammen med mig. Der var nemlig så uheldigt. Der var et af de navne, der stod optaget, og der var en, der havde samme navn, der arbejdede på Thule. Så der blev udsendt nogle ting med det samme, du ved. Det var altså ikke ham. Det måtte vi endelig ikke komme. Han blev først i sommerferien. Med det samme. Og med en 20 med det samme. Du er bange på forfølgelse. Det er også nogen, der er ikke gift med det. Jeg lige bare meget. Alle dem, der er gift med deres koner, det er nemlig læg på noget der. Der stod jo, at der var homoseksuelle alle sammen. Det eneste, der for alvor lokker folk herop, og i hvert fald fastholder dem heroppe i indtil et par år, det er pengene. Det er ikke helt korrekt. Hvor meget kan I tjene heroppe? Det går meget godt. Nu har jeg jo været oppe i en meget heldig periode, hvis man ser på økonomisk på det. Jeg kom op i 2. juli 70, og der var vi godt nok 6 telegrafister på det tidspunkt. Men kort efter rejste jeg 2, og kom godt nok 1, men så rejste jeg og skiftede ud hele tiden. Så for det meste tiden, der har vi været 4 eller 5 mænd. En årgang gik vi 15 måneder uden fridag, blandt andet. 15 måneder uden fridag? Fra 10. november 70 til februar i år. Og der er måske ikke så meget at holde fridag på her og bruge dem til. Det betyder ikke så meget sådan set, men en gang imellem er det jo ret med en alligevel. Ja. Hvor meget kan I tjene heroppe? Ja, jeg har tjent næsten 8.000 i snit om måneden heroppe. Det er skatfri, ikke? Jo, om 6 dage. Jens Fabricius, de repræsenterer istjenesten heroppe. Hvordan er deres reaktion på nedlæggelsen af Station Nord? Ja, vi finder det jo meget beklageligt. Vi har benyttet Station Nord som landingsplads på vores langrekognosceringer rundt om Grønland, og vi har ofte benyttet den som alternativ landingsplads under vores rekognoscering på Østkysten, hvor vi har rekognosceret for byer som Scoresbysund og vejrstationerne Danmarkshavn og Daneborg. Hvad er så fremtiden nu, når man ikke kan have Nord? Ja, for rekognosceringen Grønland rundt vil det jo nok betyde, at vi må holde op, så længe vi har det materiel, vi har at flyve med i øjeblikket. Det er klart et tilbageskridt set med istjenesten og dermed med meteorologiens arbejdsvilkår i dette store område. Ja, det er det. Og den is, som vi observerer heroppe, det er jo den is, vi senere får ned i Kap Farvel-området og ind i Julianumsbugten, altså det tæt befolkede område af Grønland, og der, hvor vi har den kraftige sejlads. Så for at kunne med tiden komme frem til at kunne give udsigter for denne isdrift, så må vi studere isen heroppe, her hvor den faktisk er født og opvokset, inden den når ned sydpå. Videnskabsmændene har skrevet til regeringen, at man tror, at de beløb, der spares ved en nedlæggelse af Station Nord, er ude af proportion med de videnskabelige og de nationale interesser,
der knytter sig til stationen her i Nordøstgrønland. Og videnskabsmændenes officielle brev til regeringen slutter, hvis man, og hermed menes naturligvis regeringen, unddrager sig disse opgaver, at Danmark for lille til at have ansvaret for Nordøstgrønland. Jørgen Togholt, kan de ikke uddybe det lidt nærmere? Ja, her på Station Nord har været foregået til en lang række videnskabelige målinger. De vigtigste må nok være de meteorologiske, og vi har international forpligtelse og har underskrevet konventioner herom at udføre meteorologiske målinger med et maskenet. Det vil sige afstand mellem stationerne, der ikke overstiger en ca. 500 km. Vi har ikke helt opfyldt det indtil nu. Men ved at lukke Station Nord, der får vi et enormt hul. Vi får faktisk et areal på størrelse med Frankrig, uden en eneste meteorologisk station. Det har allerede medført protester fra en lang række lande. Hvilket? Fra Island, fra Norge, fra Sverige, fra England. Derudover foretages der en lang række andre videnskabelige målinger. Jeg kan nævne seismiske, altså jordrystelsesundersøgelser. De har dels videnskabelige interesser og har betydning, men de indgår også som et led i undersøgelser af underjordiske kernesprængninger. Og Udenrigsministeriet har efter aftale med FN påtaget sig at drive en station her, netop for detektering af underjordiske kernesprængninger. Derudover kan jeg nævne, at vi laver magnetiske målinger, som selvfølgelig har videnskabelig interesse, men også rent praktisk betydning. Vi kender allerede til misvisningen, og der har stor betydning for navigation. Men derudover har der også stor betydning for prospekteringsundersøgelser. Altså olieeftersøgninger? Ja, man flyver rundt i området og laver magnetiske målinger og skal sammenligne det med faste målinger fra en station her som Station Nord. Nu siger de altså, at Danmark egentlig, hvis vi nedlægger det, og det ser altid ud til, at det sker, er for lille til at have ansvaret herovre. Ja, vi mener, at man dermed ikke giver danske videnskabsmænd muligheder for at kunne følge med i de undersøgelser, der foregår. Altså, vi stiller os selv i den dårligst mulige forhandlingsposition, når der skal engang laves udnyttelseskoncessioner. Vi føler os jo overbevist om, at der er rige muligheder for minedrift, oliefund og lignende i det her store område. Og når vi snakker om dårlige forhandlingsmuligheder, så kan vi jo godt bringe ministeren ind i billedet, som er på besøg heroppe i øjeblikket. Forhandlinger, det er jo noget, ministerne plejer at tage sig af. Kjeld Olsen, hvad er kommentaren til videnskabsfolkenes protestbrev omkring Nord? Ja, kommentaren må jo for det første være, at da man i regeringens økonomiudvalg traf beslutninger om at nedlægge Station Nord, at der havde man jo bedt om at få alle relevante argumenter lagt på bordet, før man traf beslutningen. Nu er det jo sådan, at det ministerium, jeg repræsenterer, er en del af det samlede område. Udenrigsministeriet blev spurgt, Grønlandsministeriet naturligvis, og altså også Forsvarsministeriet. Og det førte altså til, at vi traf den principbeslutning. Også fordi det er jo et spørgsmål om, at man bliver tvunget til med mellemrum at prioritere tingene og spørge, er det stadigvæk en rigtig investering, vi foretager os. Og der lå det jo sådan med Station Nord, at en meget væsentlig part af udgifterne til driften blev afholdt af amerikanerne, der jo havde en interesse. Man havde forskellige faciliteter heroppe, der gjorde, som var nødvendige for beflyvning og alternativ flyveplads osv. Nu har jeg jo godt set, at man fra videnskabsmænds side har reageret. Men er der nogen mulighed for at omstøde den beslutning, man allerede har taget? Ja, altså beslutningen er jo truffet som en principbeslutning, men der er jo sket det, at grønlandsministeren kom med en henvendelse for nogle tid siden og foreslog, at man skulle nedsætte et embedsmandsudvalg, som nærmere skulle undersøge de forskellige videnskabelige aspekter i hele problemet. Og det udvalg, det skal jo nu i gang med arbejdet. Hvad der kommer ud af det, efter at man har fået kortlagt tingene, det kan jeg selvfølgelig ikke sige. Men det er da klart, at hvad man kommer frem til i dette udvalg, må jo spille en væsentlig rolle. Jeg tror bare ikke, at man skal stille op et eller andet med, at man kan komme til at køre stationen videre som hidtil. Men jeg har også forstået, at det man jo vil hen til, det er sådan et fornuftigt kompromis på det der. Jeg er helt enig med ministeren der. Altså, vi har netop i vores forslag foreslået, at man reducerer driften. Vi skal ikke have en permanent åben lufthavn her. Vi kan klare os med et, skal vi kalde det primitivt geofysisk observatorium, hvor vi bare skal kunne flyve til, når der skal forsyninger til observatoriet, eller når flyvevåben for eksempel har opgaver at løse heroppe. Og dermed mener vi, at vi kan reducere udgifterne. Jeg tror faktisk, at vi kan drive stationen her videre med den primære videnskabelige aktivitet inden for det
beløb, der er afsat på finansloven, således at der ikke sker en udvidelse, efter at amerikanerne har trukket sig ud af støtten. Der er jo tale om, at det er canadierne, der skal låne nogle af faciliteterne nu her i den kommende tid. Og det er jo også for olieeftersøgning. Det er olieeftersøgning, og det vil være så bekosteligt, hvis det er sådan, at man skal køre en del af virksomheden videre. Det vil jeg nu tvivle på, om det kommer til at koste forfærdeligt meget. Giver det ikke sådan lidt myrekryb i regeringen, når man tænker på de store olieinteresser, som måske er heroppe, og som nogle hævder er her, at man altså forlader bastionen og overlader det sådan 100% til canadierne? Jo, men jeg synes da ikke, man kan sige, at man overlader det 100% til canadierne. Altså nu vel, der er truffet principbeslutning om at nedlægge selve stationen her, men det er jo ikke ensbetydende med, at man fuldstændig forlader området. Altså nu hjemfører besøget, vi har gjort i dag, og det er embedsmandsudvalg, som nu arbejder videre med tingene. Vi er nu cirka 230 km vest for Station Nord. Vi er på det område, der hedder Kap Harald Moltke, der måske bliver det nye Station Nord, hvis Station Nord altså nedlægges. Der er endnu en lille smule tvivl. Men her på Kap Harald Moltke har greve Ejgil Knut nu etableret sin station, og man er i øjeblikket en 6-7 mand, og man går klar til at, at lave landingsbanerne, således at man kan blive en alternativ lufthavn. Ejgil Knut, hvad er det sådan, der er, ud over at lave en lufthavn, hvad er så der alternativ? Hvad er I vil lave på dette øde sted? Ja, vi vil lave en adgangsport til hele det allernordligste Grønland, Pirjeland, som vi nu befinder os i, og de tilgrænsende områder. Fordi efter Nords nedlæggelse vil det blive komplet umuligt for danske videnskabsmænd og også for dansk militærfly osv. og slædepatruljen og færdes oppe, når der ikke er et sted, hvor de kan tanke og de kan lande. Det er det, vi gør. Men det er jo sådan en lidt meget primitiv station, den her, ikke? Ja, det er som de ser det, eller du ser det i øjeblikket. Men nu bygger vi jo et hus heroppe på bakken. Der er allerede konturerne af en Atwell-hytte at se. Og i går fik vi jo en masse tømmer, som skal blive til et hus. Så vi må finde os i de primitive forhold. Det er jo et fuldstændig øde land. Vi er de eneste indbyggere, 6 mand nu i hele Pirjeland, som er på størrelse med Danmark. Det er også lidt koldt. Det er forbandet godt. Det skal guderne vide, men omkring midten af denne måned, så skulle det jo komme over 0, og så bliver det over 0 i 3 måneder heroppe, fordi vi er så langt på nord, så solen skinner jo både dag og nat. Ja, det område her, som vi står på, det er jo egentlig, er det ikke en slags ørken? Det er en ørken, altså det er en arktisk ørken, om man kan sige, med meget lidt nedbør. Men lige det, vi har under fødderne her, det er faktisk en gammel søbund. For fjorden har haft forbindelse med Independence-fjorden igennem her. Der har været sund ind, og det kan man også se, at der er gamle bopladser på alle kanterne her, langt inde i landet, hvor folk har boet, altså palæo-eskimoerne har boet for ca. 5.000 år siden. Og det er jo netop den arkeologiske side af sagen, som du har været heroppe i. Hvor mange år er det, du har arbejdet heroppe? Ja, det er lige 25 år siden, jeg begyndte nu i år. Jeg synes, det er forkert at lukke Station Nord, fordi Station Nord var resultatet af ganske særlige omstændigheder. Den kolde krigs højdepunkt, hvor amerikanerne satte alt ind på at etablere baser rundt omkring på trods af naturen. Og det er noget, som vi slet ikke kan gøre nu. Edmund Nielsen, det var jo faktisk dem, der i sin tid for 20 år siden skabte Station Nord, eller var med til at finde det rigtige sted. Hvordan er det nu sådan at se på et livsværk, der går ned? Ja, det er jo rigtigt, at jeg for 20 år siden var med til at finde stedet her. Og det er en underlig følelse at stå her
at se den udmærkede station, hvad den er, og så tænke på, at nu er den der snart ikke mere. Bygningerne, de bliver liggende, men selve stationens aktiviteter, de forsvinder. Og ydermere er det jo meget mærkeligt at tænke, at videnskaben efterhånden har fundet frem til, at det er et af de bedste videnskabelige centre i Grønland. Der er det mærkeligt at tænke, at man overhovedet i den tid, vi er i nu, kan tænke på at nedlægge en station som Nord. Er det sådan lidt af et angreb på, at man altså ikke vil investere i forskning, som jo i sig selv er noget fremtidigt? Det er jo selvfølgelig, kan man godt sige, men spørgsmålet er jo altid, med hensyn til forskning, har man råd til at lade være med at forske? Ja, vi befinder os nu i kælderen til Geofysisk Institut i København og har minus 25 grader. De var blandt de videnskabsmænd, der protesterede mod nedlæggelsen af Station Nord. Hvorfor? Først og fremmest fordi Station Nord er den eneste station mellem Danneborg på østkysten og Thule på vestkysten. Og dens videnskabelige betydning er ganske ordentligt stor på grund af denne enestående beliggenhed. Men specielt fordi der i mange år er foregået nogle klimaregistreringer på Station Nord, og nedlæggelsen af Station Nord vil betyde, at denne registrering, så at sige, mister sin betydning. Og denne klimaregistrering kan vi dårligt undvære som et sammenligningsgrundlag for de klimaundersøgelser, vi selv har foretaget på en helt anden måde, nemlig ved hjælp af iskerner, der er udboret fra indlandsisen. Vi ser her 400 meter borekerne, der er optaget fra indlandsisen. Det er en del af en 1400 meter borekerne helt ned til bunden. Og hvis vi tager et stykke af isen, så kan vi se ganske interessante ting. Dette stykke is stammer med temmelig stor sikkerhed fra sommeren 1721. Det vil sige den sommer, da Hans Egede kom til Grønland. Og hvis man ser her, det er ganske tydeligt, at der har været smeltning helt op på toppen af indlandsisen. Og det viser, at det har været en varm sommer. Og det viser også, at Hans Egede var meget heldig at komme til Grønland netop i den tid. Hvis han var kommet der 20 år tidligere, så havde han simpelthen ikke kunne komme i land for isforekomster. Hvis man siger, i øvrigt er denne iskerne jo ganske enestående for så vidt, som den indeholder kolossalt mange klimatiske informationer. Vi har en særlig metode, hvor vi måler isotoper, iltisotoper. Det er blot en særlig tung slags ilt, der findes i alt vand. Og det har vist sig, at koncentrationen af denne iltisotop viser temperaturen af sneen, dengang den faldt. Og ved at måle isotopkoncentrationen i en hel masse små stykker ned gennem iskernen, så kan vi altså finde frem til, hvordan klimaet var, dengang isen blev dannet. Og derved er det lykkedes os at få en klimaregistrering, der spænder over i virkeligheden 100.000 år. Så gammel er den nederste del af iskernen. Ja, det kan være, at det bliver lidt for køligt. Skal vi gå op til lidt varmere himmelstrøg? Lad os gøre det. Ja. Og her ser vi så, hvad vi har fået ud af målinger på de sidste 800 års is i Grønland. Herude har vi afsat årstallene for isens dannelse, 1900, 1800, 1700 osv. Og til højre for denne linje, der ser vi varmeperioder. Vi genkender den, vi havde i min barndom i 1930'erne. Og længere nede genkender vi en kuldeperiode, meget streng kuldeperiode i 1600-tallet. Og hvis vi giver os til at undersøge den kurve nærmere, så viser det sig, at den er bygget op af visse helt regelmæssige svingninger. Og hvis det ellers er karakteristisk for Grønland, og hvis det er noget, der ved videre undersøgelser viser sig at kunne karakterisere klimaet andre steder i verden, så skulle det være muligt at forlænge kurven en lille smule ud i fremtiden. Og der skal ikke meget til, før at det kan blive en ganske langvarig prognose set med en almindelig meteorologs øjne. Og hvilken betydning kunne det så få? Ja, først og fremmest må man tænke på det grønlandske erhvervsliv. Vi ser jo disse år, hvordan fiskeriet er på rivende tilbagegang på grund af
dalende temperatur i havet, ligesådan skibsfarten, som i de senere år har haft meget store vanskeligheder. Og det vil være ganske ordentligt stor betydning, om man blot anede tendenserne i den fremtidige klimaudvikling for planlægning af det fremtidige grønlandske erhvervsliv. Er der nu forståelse for perspektiverne i denne forskning? Ja, det tør jeg nok sige, at der er. For så vidt som amerikanerne har gået med på at investere yderligere i hvert fald $6,5 millioner i dette projekt. Det bliver sandsynligvis nærmere $10 millioner. Og også fra andre steder i verden er der vist meget stor interesse for disse undersøgelser. Man gennemfører noget tilsvarende på Sydpolen, og det har vi også været involveret i. Og de har altså accepteret disse tilbud udefra? Ja, under den forudsætning i og for sig, at vi selv vil deltage med ikke alene den arbejdskraft, vi kan tilbyde, men også med pengemidler. Og det har vi henvendt os til Grønlandsministeriet om, og jeg tror nok, der er forståelse for dette problem. Men samtidig må man jo erkende, at statskassen er, om ikke tom, så i hvert fald slunken. Og det siger man også, at vi skal ikke være alt for sikre på at få disse penge. Dertil kan jeg kun sige, at jeg tror godt, at vi kunne få amerikanerne til at betale det hele. Men jeg så det meget nødigt, fordi jeg synes ikke, det er værdigt. Frygter de en vis afhængighed? Ja, jeg synes jo, at det er et dansk land, og at vi bør bidrage efter bedste evne. Og det gør vi ikke i øjeblikket. Nu forholdene her på instituttet, hvordan føles de i det daglige? Ja, i det ydre synes jeg, vi har det udmærket. Men fordi instituttet her blev oprettet i en tid, hvor man, det var for 4-5 år siden, det blev planlagt, hvor man erkendte, at geovidenskaberne skulle fremmes. Men da vi flyttede herind for et halvt år siden, der var pengekassen jo mildest talt slået i. Og det giver sig sådan nogle ejendommelige udtryk for så vidt, som jo altså vi vist nok er det eneste fysiske institut i landet, som ikke råder over en mekaniker til udførelse af de helt nødvendige reparationer og videreudvikling af vores apparatur. Og jeg kan da også nævne, at henne på gangen her, der står en regnemaskine med forbindelse til den store EDB-maskine på Bohr-instituttet. Den har kostet over 1 million kroner, men vi har ikke de 28.000 kroner, der skal til for at drive den. Og det forekommer at være en temmelig urationel drift. Føler de, at forskningen forsømmes? Den naturvidenskabelige del af forskningen, mener jeg, stagnerer i hvert fald, hvis ikke den er på tilbagegang. Og det her er jo hele forskningen ved universitetet lider jo derunder, at det i årevis har været sådan, og i hvert fald i mange år fremover vil sagtens vil blive sådan, at der kun bevilges stillinger, videnskabelige stillinger, for så vidt som der er undervisningsgrundlag, som man kalder det. Og det er da helt klart, at hvis der er studenter, der skal undervises, så må der også være nogen til at undervise dem. Det skal jeg være den første til at erkende. Men jeg synes, at man er ofte tilbøjelig til at glemme, at universitetets formål er dobbelt. Forskning og undervisning. Og i den sammenhæng tror jeg, man kan sige, at forskningen ofte bliver glemt.